Vi har et andet segment i elcyklen i Danmark. Vi har noget, der hedder en 45. Det er en særregel, der er i øjeblikket. Jeg tror, den bliver permanent. Hvor elcyklen må køre op til 45 km i timen med elhjælp. Den er fantastisk til pendling. Vi har solgt nogle stykker til folk, der cykler noget længere. De smiler og smiler. Den er særlig derhen, at den skal have noget særligt udstyr. Den skal ifølge loven have et horn. Den skal... Vi kan lige prøve hornet. Kan vi det? Kan vi ikke finde ud af? Jo. Kraftigt horn. Den skal have spejl. Den skal have bremselys. Man skal have en godkendt hjelm på, der er godkendt til 45. Og så skal kunden købe en ansvarsforsikring. Motoren er en Bosch-motor. Bosch laver nogle forskellige slags motorer. Den her hedder Performance Line. Og Performance Line-motoren på en 45-cykel, den trækker med 75 Nm, hvor en almindelig Active Line har et moment, der trækker med 40 Nm, det vil sige, at den trækker kraftigt op. Man skal ikke tro, det er en knallert. Man skal arbejde, man skal cykle for at cykle i 45. Så følelsen af at cykle, den er intakt. Men muligheden for at pente lidt længere afstand, den er fantastisk.